Alle veje fører til Rom, men også til den lille by Skelle på Broa land med 280 indbyggere, men med et rigt socialt sammenhold. Og så kan de bryste sig af at have en lille fabrik, der laver institutionscykler. Firmaet her for tiden grundet coronavirus, to ansatte med hver sit speciale. Jan Winston sørger for alt skære, bukker og malerarbejde. Mathias Madsen tager sig af alt svejsarbejde og samling af cyklerne. Og hvordan startede så det hele? Hvordan fandt fabrikken til Skelle? Ja, der var en lokomotivfører, det hed Arnold Rose. Og dengang der skulle lokomotivfører være maskinarbejder. Og de havde jo skiftende arbejdstider. Og så var det en institutionsleder, der i 55 søgte til ham. Arnold, kan du ikke lave nogle cykler til min børnehave, som kan holde? Fordi dem vi kan købe, de kan ikke holde. Og så lavede han de første modeller på den måde, og sådan startede det. Det var en institution, som kom til ham? Ja, ude på Amager. Han stod faktisk og lavede hjemme i sin kælder. Og det sjove var, og det har været noget meget langsomt noget, fordi tingene blev slowlovet sammen. Det blev ikke svejset sammen, det blev slowlovet. Og det er noget, det tager lang tid. Men også holdbart jo. Men. Så fik du fat i det? Hvad var årsagen til, at du gik ind i cykelbranchen så? Ja, men han havde ikke rigtig styr på økonomi, så han var ved at gå ind og med hjem. Og så købte vi det. Og det var i 81. Og der lå vi så først ud på Amager, og så sidenhen der flyttede jeg til Herlev og lavede dem. Og så i 88, der flyttede jeg her til Skelle og købte smeden her. Det gjorde du i 88? Mm. Men hvad var årsagen til, at du købte? Ja, det var jo fordi jeg lavede godt ved selvstændig. Ja? Ja. Men havde du nogen interesse i cykler på daværende tidspunkt? Overhovedet ikke. Det var... Men det var interessant, fordi det var noget, man kunne udvikle på. Dengang, der havde han måske 12 modeller, og i dag, der har vi 52, så vi har videreudviklet. Men oven på det koncept, som han faktisk lavede i 55, og med kvalitet og holdbarhed, som vi så har gjort endnu stærkere, som mulighederne har været der. Den cykel Rose lavede i 55. Ja. Findes den cykel hos dig i dag? Nej, det gør den ikke. Men jeg har afleveret nogle af de gamle modeller til den gamle by Aarhus. Så der står de op. Og de har en Red Barnet børnehave oppe i den gamle by. Og der Red Barnet lukkede den børnehave og flyttede den til den gamle by, der fulgte det rosecykler med, og kun rosecykler. Og så har jeg nogen, som jeg havde fået fat i sådan hen ad vejen. Dem ringede jeg så, eller skrev op til dem, jeg var nødt til at skrive, om de var interesseret i at have dem. Og det var de. En dag blev Peter Petersen ringet op fra Nordborg. Ja, hun havde nogle cykler, der var 30 år gamle, om hun kunne få reservedele til dem. Så sagde jeg, det kan du godt. Fordi de første modeller, vi lavede, der er alle mål de samme. Sådan at, for eksempel, hvis man skal skifte et hjul, så er det lige til at skifte. Det er ikke noget med, at det er ændret noget på afstand eller noget som helst. Men jeg skal lige have fat i det med, at du har rose cykler. Men den rose cykel, som blev lavet i 55, den findes altså ikke mere? Nej, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Ikke i din produktion? Nej. Jo. Mange af de modeller, vi har derude, flere af de modeller, dem har vi stadigvæk. Det er dem fra Rosa? Ja. Ja. Ja, ja. Og dem har du bibeholdt og ikke lavet noget om på? Nej, jo, vi har forbedret dem. Altså, ja. Sådan at de er stærkere og alt muligt.
Altså til at begynde med, var det jo ikke kuglelejer i baghjul og sådan noget. Men altså, det er det jo nu. Mm. Altså, vi har ikke noget uden kuglelejer. Eller nogen jul uden kuglelejer. Fordi det kan jo ikke holde. Hvor mange har du så i dag? Hvor mange? 52 modeller. 52 modeller? Ja. Og det er nogen, du har udviklet fra... Ja, de før nok jo, ved at tro. Ja. Ja. Men stadigvæk din interesse for udvikling. Mm. Hvor kommer den fra? Jamen, det er jo det, når man er maskinarbejder, og jeg tror nok, jeg er lidt kreativ. Du er kreativ? Ja, det tror jeg nok, som lidt kreativ med hensyn til. Og det sjove ved det er, at når vi laver en ny model, så laver vi ikke tegninger. Så bygger vi oven på den erfaring, vi har. Altså... Så i stedet for at tegne en cykel op, så skriver vi ned, hvor langt røret skal skæres af, og hvordan det skal bukkes i bukmaskinen. Ja, det er sådan en håndværksmåde at gøre det på, frem for, altså en ingeniør kunne ikke finde ud af at gøre det på den måde, for han er nødt til at have en tegning, ikke? Men altså, det er så forskellen. Jamen, hvis nu du skulle sælge det, og det vil du jo gerne, ja. Men hvis du skal sælge det nu her, så findes der ingen tegninger over de cykler, hvor du har. Nej, men i vores rørbukkemaskine, mm. Der er alt, hvad der skal bukkes, det er jo programmeret ind. Og det står sågar på, hvilken længde det skal skæres op i. Mm. Og så skal man bare gå ind i det program, og så stikke røret i, og så lave den. Altså findes det på computeren? Ja, ja. Det hele? Ja, ja. Din tanke ligger inde i computeren. Ja, det kan man sige. Ja. Men nu er vi kommet dertil, hvor du gerne vil lære med det. Du har jo nu haft det i rigtig mange år. Ja, men nu vil du lære med det. Ja. Men ikke til hvilken som helst. Nej, det skal være nogen, der vil bibeholde kvaliteten. Og det skal være seriøse forretningsfolk. Handelsfolk. Altså, kvalitet kommer før profit. Hvad skal vedkommende så være, når han vil overtage det? Ja, det er jo en dygtig medarbejder derude, som jo faktisk i princippet kunne overtage halvdelen, og som kan køre hele produktionen. Men så mangler det en dygtig handelsmand. Og jeg tror, mange af de går efter de lette penge, frem for at... Fordi det er så svært at sælge kvalitet, for det koster, kvalitet koster altid mere. Sådan er det. Men du sender jo her til forskellige lande, jo ikke? Ja, vi sælger alligevel. Vi har jo stor marked i Norge, Sverige og Tyskland. Ja. Men er jo meget interesseret i at få endnu større. Og et lille marked i Holland har vi også. Mm. Men det er også så svært. Hvor mange cykler har du lavet i den type, du har... hvor du har haft virksomheden? Jeg vil sige, nu skal vi 81 til nu. Hvor meget er det? Er det 40 år? Mm. Det er 39 år. 39 gange 4. Det er nok 150-160.000. Cykler. Af forskellige ja, ja. Art. Ja. Hvilken af dem er den, der er bedst solgt? Det, i øjeblikket er det den, der hedder vores taxacykel. Men før vi lavede den, der var det en, der hed 3BC. Den er som med et lad på, og så gelænder på siden. Der var den mest solgt. Men efter vi lavede den, hvor det kan sidde en bagpå, der er den bedst sælgende. Og så laver vi trækvogne? Og... Vi laver trækvogne, som Givskud Zoo og Jyllands Park Zoo og den gamle by i Aarhus og Tivoli Friheden og Frilandsmuseet. Vil du have flere? Og de seriøse, de kommer igen. Hvis nu, at du ikke får solgt, hvad så? Så må jeg forære det til den medarbejder, jeg har derovre. På en eller anden måde. Forære det til ham? Ja. Og sige, værsgo med den her. Fordi han er jo medvirkende til, at vi laver den kvalitet. Mm. Og når en medarbejder er lojal og seriøs,
så skal han jo også belønnes. Mm. Hvor længe har han været her så? Han har været 13 år. Nå. Ja. Og så kender han jo cyklerne, jo. Han kender det 100%. Han kender det lige så godt som mig nu. Er det nær forestående? Nej. Nå. Jeg bliver kun 75. Åh, det er jo ingen ålder, jo. Har du sat en tidsrum? Nej. Hvor det skal være? Nej. Og hvor det skal gøres nu her? Jeg venter på, at den rigtige kommer. Mm. Hvor længe kan du vente? Ja, hvis jeg nu bliver 85, så kan jeg jo vente 10 år inden. Ja. Men jeg vil godt sælge det næste år, hvis det kunne lade sig gøre. Det må vi se, jo. Ja. Det må vi se. Men, fra Sjælland og hertil, det er en lang vej. Og du køber den ejendom her, for at videreudvikle dine produkter. Mm. Så er jeg nødt til at finde ud af, hvordan det er gået dig, efter du er kommet herover. Jo, men det er jo gået godt. Altså, vi overtog jo ganske få kvadratmeter værksted. Mm. Altså, min forgænger Jakob Hansen, han havde jo VVS, så han skulle ikke bruge så meget plads. Så jeg har bygget ca. 1000 kvadratmeter værksted over 3-4 gange. Det er de ejendomme, som ligger her bag, ja. Bagud, ja, der, som ja. Vi har været over at kigge på. Ja. Og hvad var det, du spurgte om? Jeg spurgte om, hvordan det har været og så flytte hertil, ja. Produktionsmæssigt. Jo, men det har været godt. Det har været godt. Fordi det er jo en forskel på, om man har en virksomhed på Sjælland, eller man har en virksomhed i Skælder, som ingen kender. Ja. Jo. Men det er ganske udmærket. Altså ejendomsværdien er jo ikke noget værd herude. Havde jeg ligget i Sønderborg, så havde den jo været 10 gange større. Men skidt med det. Jeg synes, det er rart at flytte ud her, hvor det er marker rundt omkring. Uden for vinduet er det jo marker. Og frem for at kigge over i en anden industriejendom, ikke? Som du skal gøre inde i et industriområde. Mm. Og det er jo derfor, jeg bevidst søgte efter Skælder. Var det også for at få plads nok? Ja, for det er jo 5.500 kvadratmeter, så det er jo noget bygget på, hvis det er. Mm. Det er stadigvæk plads til udvidelser, hvis det er, men vi har også plads til at producere. Du har plads til at så komme 19 km rør ind i? Ja. Ja. For det snakkede du om en gang, at du fik leveret 19 km rør af gangen. Får du stadigvæk det? Jeg har lige bestilt. De skal jo være 10 meter lang. Normalt er det jo 6 meter. Mm. Men de skal jo være 10 meter lang, fordi så har du den mindre håndtering, når det skal saves op. Men du har også spild i hver ende af et rør, og derfor så får du mindre spild, når det er 10 meter end 6 meter. Mm. Men nu fik jeg så at vide i forgårs, at de kan kun levere 8 meter. Ja, så siger jeg, så må I søge videre, fordi vi vil have en 10 meter. Så de vil ud og søge på de der stålværker, hvor de kan få det i 10 meter. Okay. Ja. Men hvorfor ikke 10 meter længere? Nej, så kan du ikke håndtere det. Så kan det have lidt mere på lastbil. Nej, det skal specielt bygge bil, det er jo. Ja. Har du nogen selv, du vil tilføje til din lille historie her? Du bor jo ikke selv her, jo. Nej, jeg bor. Min kone vil ikke bo på en fabrik, så stuehuset her, det er kontor. Det er kontor, ja. Ja. Og så bor du selv i... I Sandager, ja. I Sandager. Ja. Ved Ringkendis. Ja. Ja. Det vil hun gerne bo. Ja, men det er jo en perle. Mm.